Jeg vil høre, om jeg taler for en del gruppe, der står her i dag, så på fleksjobreformen, som vi nok har nu. Jeg vil høre, om jeg må stille 2 spørgsmål. Først og fremmest, så undrer det os i forhold til fleksjobreformen, at I siger, at I gerne vil have flere mennesker i arbejde. Hvordan hænger det sammen med i forhold til jeres beregninger, at I skal have flere mennesker i arbejde, der skal skabe flere arbejdspladser? Er det rent faktisk, vores beregninger viser, at det bliver dyrere for fleksjobber at finde og for en arbejdsgiver, når de arbejder mere end 12 timer? Alt andet end fleksjob. Hvis en fleksjobber arbejder mere end 12 timer, så bliver det dyrere for arbejdsgiverne under den nye regel. Hvordan skal det være gunstigt at skabe flere arbejdspladser på den side? Jamen, det er fordi, vores fleksjobber er jo meget forskellige. Der er nogle fleksjobber, der kan arbejde 5 timer, 8 timer, 10 timer om ugen. De har rigtig, rigtig svært ved at komme ind i ordningen i dag. Det er faktisk næsten umuligt, fordi man skal arbejde 12,5, 13, 15 timer, lidt afhængig af, hvad fleksjob man bliver ansat i. Så på den ene side vil vi gerne have nogle af dem, der f.eks. nogle af vores psykisk sårbare medborgere, som har svært ved at levere 12 eller 15 timer, at de får mulighed for at komme ind. Det åbner vi mulighed. Den mulighed åbner vi op for. Så kan man sige, samtidig har vi nogle borgere, der kan arbejde rigtig meget i fleksjob. De kan måske arbejde 30 timer eller 32 timer. Og der betaler den offentlige kasse rigtig meget af deres indtægt i dag, og arbejdsgiveren knap så meget. Der synes vi egentlig, det er meget rimeligt, at hvis man er arbejdsgiver og har en fleksjobber ansat, der arbejder 30 timer, så betaler man også for det antal timer fleksjobberne. Men Dansk Arbejdsgiverforening har jo netop været ude i Information i dag og sagt, at hvis de ikke har den økonomiske kompensation, så bliver der ikke skabt flere arbejdspladser. I har selv i diskusrapporten nævnt, at 37% af fleksjobbere, de arbejder i gennemsnit mellem 20 og 25 timer, resterende mellem 15 og 20 timer. Det er en ret stor gruppe af de her 53.000, som vil komme i arbejde, eller som pt. er i arbejde. Hvis de skal ud og finde sig et andet arbejde, så kan jeg godt garantere for, og det har Dansk Arbejdsgiverforening lige sagt i dag, at så vil de ikke ansætte de her medarbejdere. Så det vil sige, at du vil åbne op for, at der er nogle grupper, som kan få minifleksjobbere, som kan arbejde 2, 5, 10 timer. Dem vil du gerne hænge på arbejdspladsen på bekostning af den her gruppe, som er så stor. Jo, fordi Dansk Arbejdsgiverforening har været ude og nævnt og faktisk taget afstand til den model, der hedder med jeres nye tilskudsmodel, der siger, at hvis de ikke får den økonomiske konsekvens, og det er den her gruppe, hvor HK fra 2010 har lavet en undersøgelse, der viser, at der er en værditilvækst på 10,4 milliarder. Det er også en siger, den værditilvækst, den vil forsvinde, og jeg kan slet ikke se i forhold til os, vi begynder at snakke om effektiv arbejdstid. Hvordan er det egentlig, at det hænger... Der er så andre, der skal komme ind i diskussionen, men jeg tror, du skal passe på med at garantere, at fleksjobberne ikke kan komme i arbejde. Det der med at... Hvordan vil du garantere, at de ikke kan? Hvordan vil du garantere, at de kan? Ja, men det kan jeg ikke garantere, men jeg kan gøre rigtig meget sammen med arbejdsmarkedets parter for, at arbejdsmarkedet bliver åbnet op. Og jeg tror, at det, man skal huske på omkring vores fleksjobber, det er, at nu ved jeg ikke, om du selv er fleksjobber. Ja. Vi taler i hvert fald godt for dig, og dermed er du altså også et bevis for, at vi har rigtig mange, der er stærke i fleksjobordningen. Ja, og derfor er der altså også nogen, der oplever, at de måske starter på få timer i fleksjob, og så bliver de stærkere. Der er nej, nogen, der... det er ikke korrekt. Du ser ikke jeg tror ikke, vi kan... Der er meget stor forskel på fleksjobber, heldigvis. Vi vil rigtig gerne snakke netværk. Ja.